Det er BA. Slå dig ihjel, eller tag bare Tror pengene jeg, med jeg dig. tager Så er 2B, du eller hvad sagde to du? Nej, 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 nej. Pablo har intet på os, vi er i business. Der skal leveres og handles i kuka. Min baby er fuld end i dollars, juveler og skulder, ja, ja. Åh, undskyld. Jeg venter lige nogle tilværk. Det er okay, Bamse. Det er ordentligt, det er ordentligt. Perfekt, dreng. Hvis I bare lige stiller jer her, så fortæller jeg lige, hvad der skal ske. Bamse, hvis du lige kommer her. Ja, det må du gerne. Hvis du lige kommer her på siden af mig. Højre eller venstre? Der er Bamse. Han er sådan lidt... vi alle sammen kan jo godt lide Bamse, det ved vi godt. Ja, ja. Er vi enige om det? Ja, det er vi enige om. Og Bamse, jeg spurgte Bamse nu her. Om det kunne være, at han gad med ind i banden. Det har han simpelthen sagt ja til, så jeg tænker, at... hvad skal vi... Er det Mr. L, vi skal til ud hos Bamse i stedet for? Er det det, vi gør? Henrettelse. Hvad? Ja, det betyder en henholdelse. Det betyder, at han skal aflyses. Nå, smart. Jeg synes, det er en god idé. Det vil jeg. Kan vi så have vores nye medlem til at smide ham ud, eller hvad? Ja, det synes jeg. Jeg tænker, at det nye medlem skal have lov til at blokke. Ah, er det ikke for voldsomt? Jeg vil egentlig gerne se, hvordan I gør det. Det må men du jeg også kan gerne. Knække fingre. Det vil jeg gerne gøre først. Det må du gerne. Okay, er der en af jer drenge, der lige giver kontakt om så? Sige til, at han skal komme herop. Er det herop, det foregår? Yes. Hold da kæft, I er ikke bange af jer. Ej, for satan, da jeg blev fanget nu. Hvor er helvede. Det ser ud, som om du står inde i bordet. det er fandme så heldigt. Okay, er det fordi, du godt kan lide appelsinerne? Ja, det var derfor. Knald ham en, så kommer han ud. Kan vi bare kalde ham bare? Har du kontaktet ham? Ja, du kalder ham bare. Må jeg ikke få lov til at se lidt rundt i huset? Det gør du bare. Jeg kan lige få at vise dig rundt, hvis det er. Ja, tak. Har jeg et værelse op? Nu I smadrer det hele op. Hvor ja, har vi været så hen? Skal jeg finde bajer til dig, altså, Bamse? Ja, tak. Nej, der er bajer der. Jeg har tilkendt, han laver bajer til dig. Det, der er, det er Steffen og Kasper, der bor derinde. Så har vi et frit rum her. Det er så bor mig, og Nicolaj lige herovre. Okay. Så. Det der er fri rum, må jeg så låne det? Det kan godt være, du må få det fri rum. Er det det, vi siger, drenge? Skal han have det fri rum? Ja, han skal ikke kunne låne det her, så det er jo ikke noget ved, at han skal have det. Og så her, når du bliver medlem, så får du sådan en rød, så bliver der på sådan en blå ring lige her, hvor du kan gå ind til pistol ja. Og en eller andet. Nå. Ja, jeg har en enkelt pistol på mig allerede, så det går nu nok. Men jeg har mistet min kniv og alt sådan noget pis. En kniv, siger du? Den døde der ja. Det kigger mig. Jeg havde sådan en butterfly, men så døde min karakter, fordi kommunen ikke kunne finde ud af det. Jeg har også mistet alle mine biler, så jeg skal til at skrabe en masse ting sammen. Men jeg tænker lige, at vi skal ned og tømme baren for nogle ting, inden jeg lige ændrer kulør. God idé. Jeg tror jeg godt, de her gutter der lige skal med ned, så kan vi lige tømme baren dernede. Ja, selvfølgelig. Og jeg har en ven, der hedder Dusty. Han har lånt min pistol, men jeg får den igen. Det siger han. Han, så køber den igen. Ja. Det siger han. Kender du ham? Den fik du. Så fik du lige en ny. Jeg har engang hørt om en, der hed det. Han kom ned i baren. Nå. Og så sagde han, at han var verdens hersker, og han kunne lave alt muligt fancy-pancy ting. Ja, nu må vi se. Nå ja, men han ja, har tak. Jobbet med at lave den der blodsang, yes. Vi har. Men hvorfor er han ikke kommet ind i banden egentlig? Han er ikke så meget herpå, så, og så sagde han, at han meget nej tak, da jeg spurgte ham. Så. Ja, det er også helt fair. Jeg har fået besøg, hashtag nyt medlem, med navn Bamse. Ham du kan se, der står bag mig, hvis du lige kommer frem, Bamse. No. Ja, det er han mig. Har vi fået. Så det vil sige, at vi skal skifte en ud, hvad siger du, Bamse? Jeg har et lille forslag. Jeg har et lille forslag, hvis jeg må tale med dig lidt ved siden af. Jamen, så lad os da lige komme. Det er en pæn hat, du har på, Martin. Jeg har fandme mistet min hat, dreng. Den er blæst væk. Mig og Bamse har lige snakket sammen. Og Mr. Hjelp, du er reddet. Tak, Bamse, så er du reddet. Du skal ikke dø i dag. Men du får et ansvar for mig. Du skal passe barn. Den skal du være... Er det ejer eller boss, han skal være i den? Ja, han dyrer hele bæksen dernede. Du skal have boss, du skal eje hele bæksen. Ja. Du skal eje barn. Det er dig, der har barn nu. Ja, diskotek, ja, altså, du ved, der nede, hvor alle os, vi engang var nede, den vil vi gerne give til dig. Fordi at de andre, de sagde, at du skulle dø, og så sagde jeg, jamen, kan vi ikke bare give dig et barn? Og så kan du få lov til at køre som skuffeselskab for os dernede. Det var bare mit forslag. Jeg skal ikke bestemme noget, jeg er jo rimelig ny. Men det foreslog jeg i stedet for, at vi begynder at knække fingre og alt sådan noget dumt noget. Du må selvfølgelig også gerne dø, hvis du vil det. Det er et dejligt forslag, nej, synes jeg. Du må også gerne dø, hvis det er det. Hvad siger du til det? Du vælger mulighed B. Det er BA. Slå dig ihjel, eller tag barn. Og så selvfølgelig lige også få lidt... Så tror jeg, at jeg tager barn. Så du 2B, eller hvad sagde du?
Nej. Det får I nemt, tager vi. Jeg tager bare en. Du tager bare en. Men der skal altså komme nogle penge hjem i kassen, du. Så vi kan komme til at køre i store biler heroppe, du. Så det er at lave en masse arbejde. Få en masse events i gang. Ikke? Så du tjener en masse penge og får solgt nogle bajer. Men det er vigtigt at sige, at baren har aldrig nogensinde haft noget med os at gøre. Det synes jeg er meget vigtigt at sige, chef. Aldrig. Og når der ryger penge fra kontoen, når du tager penge fra kontoen over til os, så er det ikke os, der har fået dem. Så er det fordi, at vi har fået et underskud, dem skal vi betale skat eller sådan noget. Ja, det er beskyttelsespenge. Ja, det er til at forbedre diskutatet. Lad os bare sige det. Ja. Yes. Men der står rimelig mange penge dernede, så det skal vi altså lige ned og fjerne lidt. Os, der har ejet barn før. Men du får stadigvæk et godt tilskud, det lover jeg. Ja, du har selvfølgelig, du tjener gode penge. Det lyder sgu som en god idé, Bamse. Det var fandme en god idé, du kom med der, Bamse. Det synes jeg fandme, du sagde tak for, Bamse. Det må jeg ærlig. Jamen altså, det var lige reddet mit liv. Fordi, det vil jeg ikke faktisk gerne lige give hånd på. Det vil jeg også. Jeg får næsten et tår i øjnene. Jamen altså, Bamse, han, men det var fordi, at de andre heroppe, de smuttede herop, og så tænkte Bamse, nå ja, så plønder jeg da bare og drikker bajer dernede, men da jeg ikke havde flere bajer, var det jo så sjovt mere. Har det har der nogen i mit bagagerum, hvis der er du gammel har nogen der? Det... Jamen, vi har jeg vil gerne vise dig barn, og så lige fortælle dig lidt om det, og så kan vi måske lige ansætte dig dernede. Det vil vi kan lige køre dig ned nu, hvis det er. Bamse, du så mig der Bamse, du kører bare med mig, eller hvad? Ja, jeg kører bare med en af jer. Jeg har jo ikke lige en bil med. Du har bare en bil. Skal vi alle sammen køre ned eller hvad? Yes, vi alle sammen køre ned. Okay. Hvem er i den her? Må jeg hoppe med der? Det er en ting. Wow. Så det er i hvert fald ikke noget, du skal klage over. Og Bamse, hvis der er et problem... Hvis der er et problem, Mester, så skal Bøt nok hjælpe dig, så er det bare kontakt ham. Eller for den sags skyld Steffen. De har jo været det før. Åh, ja, så skulle det dreje for helvede. Nå. Så tager jeg det bare næste af. I er godt nok dårligt til at bremse dem her. Ja. Steffen, jeg skal lige snakke med dig bagefter om noget. Okay. Nå, mens vi lige kører ned til Åh! Kører det galt? Ja, kører galt. Ja, jeg kan bare høre, at det kører galt. Ja, skal jeg komme og hente jer, eller? Og jeg kunne ikke beslutte mig for, om jeg skulle køre til højre eller venstre, så kører jeg ind i skilt. Hvis du er staff, der havde set dig, så tror jeg, de havde påtalt det der. Jeg er nede barn. Jeg er ikke nede barn, så jeg. Fordi min bil nu er ikke ude. Og så bøder du okay efter vores styrt. Ah, jeg synes... Du er lidt voldsom, vil jeg nok lige have lov til at sige. Bamse, jeg har fået det bil, så er bare rolig. Jeg sagde det med selen, det var vigtigt. Ja, det har du da fuldstændig ret i. Det her, Mr. L, det kunne du godt gå hen og blive lidt sjov for dig faktisk, i stedet for. Ja. Jamen, jeg tror faktisk, for at være helt ærlig, så tror jeg faktisk, jeg bedre kunne lide det her arbejde her, fordi det... Der er gode ting. Ja, men det er også sådan, du vil lave. Mr. L, der er også sådan, du vil lave. Og så kan du samtidig, så skulle du jo tænke på, at du er stadigvæk knyttet til banden jo, så du har jo stadigvæk noget af den. Ja, jeg har stadigvæk noget af det. Bamse, prøv lige at komme herude. Du har stadigvæk også den bil, jeg har skaffet til dig. Nå, jeg skulle da stadigvæk i blotsmedlem. Det skal jeg sgu da ned og så tage frem. Ja, rolig, du er jo ikke blevet indviet endnu i det her. Rolig. Okay. Og jeg er jo heller ikke kommet ud af den her endnu. Det passer sgu da lige til Bamse. Så er det bare for andet. Ja, det var det, jeg tænkte på, jo. Det er sgu da en ren bamsebil, mand. Men jeg skal lige her, Mr. L, fik du bare halvøjsand? Jeg har fået det. Jeg skal bare... Okay, jeg kører lige op. Bamse, jeg har skaffet en ny bil, så der. Hold da op. Der er fandme mange penge ind. Det tror jeg, I får glæde af. Skal vi have dem alle sammen, eller hvad? Eller skal han ikke også have det? Ja, 2,5 mil. Ja. Skal han have lidt, eller skal vi have noget sammen? Ja, altså, det er 2,5 mil. Altså, dem synes jeg, han skal holde. Men vi ved, der står 2,5 mil. Og så fra tid til anden, så skal du ansætte en af os. Og det bor nok cheferne jo. Så de lige kan, altså en vise til, jeg ved ikke, hvordan de har bygget den op med blot. Men de kan jo så lige, går du lige ind og promovere dem. Så det gør du ind den der, prøv at gå over cirklen over bagved dig. Jeg er chef. Så ansætter du lige en af dem, men prøv at komme med herover. Så vi skal ikke have noget, eller hvad? Jo, det er herovre, vi skal have det. Herovre, hvor er jeg? Herinde. Det er herinde. Det er rummet ved siden af. Det er herinde. Okay, så jeg skal ud igen. Du skal gå hen til den grå cirkel, der er helt henne. Ja, der er henne. Hold kæft, der er meget, mand. Ja, der er ret meget derinde. Bøt, du skal da også have din slimbold med. Nå, ja. Den gemte jeg til sommer. Ja, det har vi egentlig en aftale om, jo. Den skulle vi skyde af, der er. Du skal først og fremmest ud og se den. Nu er jeg altså arbejdsløs efter, at I har givet den der bar. Vi skal give dig en stilling nu. Ja, det går vel. Det kan vi lige gå op og ændre. Vil du være fejdreng? Ja, jeg ved ikke, hvad I kalder det.
Jeg kan også være pussegodden. Pussegodden. Maja og Steffen, vi har aftalt, hvad du skal være, så... Pas på, at du klatte den trap. Hey! Arh, din smøs, du lå jo lige oven i mig, mand. Den er stadigvæk glat, man skal gå ned og sidde. Jeg gider ikke den der trap mere. Jeg er glad for at komme ud af den her lort, bare fordi det går ikke. Jeg falder altid med den trap derhen. Det er noget lort. Babs, du kan også sætte den bil, jeg lige har fundet til dig. Nå ja, du har fundet den. Hold kæft, men der står den jo. Hold da kæft, det skænker. Det er sådan en rigtig bamsebil. Hvor var det? Den kørte der på vejen. Med motoren der på? Altså, vi kører lige op til bandehuset. Vi har nemlig en gang kørt. Er det LTF? Eller hvad hedder den? Lots. Det er stort B. Lots, det er den der røde lyn, der er halvvejs op til. Det er sgu ikke lyn, det er der B i en hat. Det er B. B-lyn. Ja, hvad er det også? Som, som boys. Det er et lyn, hedder det. Det er et lyn. Er du ej, hvor fandt du den her hen? Den kørte bare på vejen. Hvordan kan den have den der store motor på? Det ved jeg ikke. Den er fucking awesome. Den er mega awesome, mand! Den kan bare ikke køre hurtigt overhovedet. Den er mega langsom. Og den er nice. Den der motor, den er bare til pynt 100%. Nej, hvor er det griner, den der er sådan en bamsebil, mand. Og hvis man lige kunne tune den her lidt, så kunne det være grineren. Men man kan ikke købe den, det der en NPC-bil, er det ikke det? Jo. Jo. Du kan spørge Snuk og Sol, om du ikke kan købe den. Det skulle bare være sådan en rigtig hæftig ene. Jeg skal bare sige, at vi skal tune den, Mads. Ja. Jeg går i stykker. Selvfølgelig. Ja, det undrer os ikke. Selv Bamse har ikke kørt ind i noget som helst i den her bil, men jeg kan til gengæld... Altså, jeg kan så sige, at jeg kan nå at reagere rimelig godt på den her. Den kan overhovedet ikke køre stærkt. Men Bert, du gav os jo nogle repair kits nede i baren på et tidspunkt. Nå, men det er... Du gav i hvert fald mig 3. Jeg fik også 3. Ja, fordi men så var det derfor, de var væk, for jeg kunne ikke forstå, de var væk derindefra. Men det må jo så være fordi, at jeg havde givet dem ud. Eller jeg kommer aldrig op til jer. Nå, jeg er ikke engang... jeg er jo ikke deroppe i nærheden af endnu, jo, altså. Jo, nu er jeg faktisk der. Men jeg har bare trillet afsted. Ja, det der med at race rundt, du. Det der, det er lidt ligesom den der. Åh, nu falder jeg jo aldrig i sunk. Det er historien om Harald og Skindbanden, det her hele 100. Ja, det. Har vi nogle bestemte parkeringspladser? Nej. Bare hold, hvor du med. Bare jeg synes altså, du skal spørge, om du ikke lige kan få den her. Den er altså super cool, mand. Jeg synes, det er mega nice hus, I har heroppe. Ja, det er det virkelig. Det er sindssygt godt lavet. Mega nice. Ja. Så fik du fjert den. Ja, for jeg tænkte lige, jeg skulle op og holde dig. Jeg kunne bare høre noget, der sagde... Det var fordi, der holdt jo en lille PC-bil her. Så tænkte Bamse, at jeg skulle have pladsen. Men det var en NPC, der kørte i den, eller hvad? Ja, der kørte to ved siden af hinanden. Så jeg tror, der var et drag race, de holdt. Nej, hvor grineren, mand. Jamen, hvorfor holder I jeres biler hen så? Fordi I er der ikke herude sammen også. Jeg holder ude sammen med dig. Ja, men hvor er de andre hen? Hvor er det, man kommer ind hen? Jeg tror, de har holdt op bagved. Hvor er det, vi kommer ind hen? Det er herhen. Lige herhen. Bamse. Herhen på den anden side. Og der? Så Steff bare siger velkommen. Oh, bro. Hey, Bamse, prøv lige at kigge på den her elgede her. Prøv at se, hvad jeg kan med den. Ej. Elkæde, hvor er den henne? Den ligger nede på gulvet nu. Har du så smadret den? Ja, dreng. Maja, har du... Maja, du skulle have din rank nu, ikke? Det har jeg gjort. Maja... Den ligger over på bordet. Har du gjort det? Yes. Nå, okay. Så tillykke med ranken. Hov. Jeg er blevet vicepræsident. Hvad er det for noget? Ja. Ja. Det er fordi, Bamse, vi tænker, du har så meget viden om byen. Ja. Du har så meget viden om byen, og du... Ja, vi elsker dig kraften, Bams. Du er fandme dejlig. Så og det er Bamse glad for. Baby